Jamen som økologisk vil vi gerne have majsen til at fodre med, men de store udfordringer er jo fuglene og ukrudtet, men altså ukrudtet mener, at vi kan styre. Fuglene er svære at gøre noget ved. Vi har prøvet lidt med gaskanoner, og der har vi haft nogle problemer med, eller naboer, der ikke kan være helt tilfreds med det. Og det ser ud til, at det har fungeret godt med de her fugleskomster. Altså det værste, vi har oplevet for cirka 4 år siden, var, at vi havde en mark, hvor der kom en stor rågekoloni, og de fjernede simpelthen hele marken, så der har det jo nok været op til 10.000 per hektar, det har kostet. Samlet set har vi jo cirka op til 100 hektar majs her på ejendommen økologisk, og det er jo værdier for i hvert fald 1 million, der er, når de skal høstes til efteråret. Så det er jo, ja, det er jo vigtigt at holde fuglen af dem. Jamen det har været utroligt positivt, fordi at der er sådan set ikke nogen, der har lagt mærke til, at de står der. Vi hører nogle fuglestemmer en gang imellem, og det har sådan set været det. Der er jo ingen, der er nogle enkelte naboer, der har sagt, at de kunne høre et eller andet, men ikke noget, det jeg har haft senere af. Hvorimod gaskanoner før har jo været til stor scene for naboer i området. Jeg vil opfordre til at teste af for andre, som kunne have holdt med økologisk majs på grund af fugleproblemer, fordi det er jo en utrolig nem løsning og ikke til scene for nogen.